Mit navn er Etienne Cabet, og jeg er set som opfinderen af kommunisme. Jeg blev født i Dillon, som er en by i det østlige Frankrig i 1788. Jeg blev 68 år og døde i 1886. Da jeg levede, var jeg advokat, men stammede fra fattige forhold. Jeg var radikaldemokrat, var mod vold og ville få kommunisme frem i verden på en fredelig måde. Jeg skrev mit mesterværk, Rejsen til Ikarien, som blev udgivet i 1840. Rejsen til Ikarien er en roman delt op i 3 dele. Det gjorde jeg, så alle samfundets klasser, også kvinderne, kunne forstå mine meninger og vision om et bedre samfund.